måske så spændende. Det siger man ikke. Hvor gammel er jeres hunde? Hun er 12, og han er 10. 10 og 12. Jeg er 10 år. Og Det er jeg også. Nå. Hvor gammel er I? Jeg er 74. 71 og 74. Så er du ældre end min bedstefar, du er yngre. Ja. Ej, sidste spørgsmål. Kan I godt lide at være kreative? Hvad laver I i jeres fritid? Det Sådan er kreativ. og passe have og køre en tur, gå en tur. Ja. Hvad hedder du? Else. Else, hvad hedder du? Så er der ikke flere spørgsmål, hva'? Ja, det var godt. Så sætter vi jo send på. Fedt navn, Christian. Det var han også. Og fedt navn. Det var godt. Det var hvad, de bor hun i også Else. Ja.